Hej, velkommen til Klubs første virtuelle vinsmagning. Vi har jo af gode grunde måtte aflyse årets vinsmagning. Så vi har prøvet at gøre lidt anderledes i bedste... vi havde måske håbet at kunne gøre det i 90-års fødselsdagsstil, men hverken Claus eller Søs var, kunne hjælpe med her. Så vi gør det lidt på en anden måde. Vi har allieret os med Rasmus, som er kok og ejer af Kibsgaards Kulinariteter. Han vil prøve at komme med et forslag til, hvad nogle af vores vine kan bruges til. Yes, jamen tak fordi jeg måtte være med. Det er super hyggeligt. Jeg glæder mig til at smage vinene og ser frem til, hvad I har fundet på. Ja, som til vinsmagen, så starter vi også med hvidvinene. Og vi har smagt på den, og Rasmus har smagt på den. Og vil komme med hans mening omkring dem. Hvis vi skal stå og kigge på os selv drikke, så tager det for lang tid det her. Så vi starter med Pinot Gris fra Eclès, som har været med i næsten fra starten af vinklubben. Og hvad mener du om den, Rasmus? Hvad kan den bruges til? Jamen, jeg synes, det er et super lækkert glas vin. Pinot Gris er jo sådan en klassisk god sødme, men alligevel en hel del sødme, men en hel del syre. Så jeg ville jo faktisk foreslå, at det var sådan et glas, man drak som velkomst, for eksempel. Jeg synes, det er et super lækkert glas, men måske vil nogen synes, den er for sød til mad som sådan, ikke? Ja. Okay. Ja, det næste i rækken, der tager vi lige Riesling fra Jesuitenhof, en tysker. Og fordelen her, det er skrueknop. Det er lækkert. Ja. Altså, jeg lægger mærke til med det samme, at det er sådan lidt perlen i munden, ikke? Ja. Og det er jo super lækker mineralsk smag også. Den her jordbund, man kan tydeligt smage kalk og... Ja. Det er virkelig lækkert. Ja. Jeg tænker jo sagtens sådan noget som det her, det kunne bruges for eksempel til blåmuslinger og den type retter, hvor man damper og bruger lidt af vinen måske og tilsætter lidt smør og fløde. Og ja. Jeg tænker, det kunne være rigtig lækkert. Okay. Ja, det næste hvidvin, det er så en fra et hus, I rigtig mange kender, det er fra Tariqet. Og vi har taget reserven med her, som er en blanding af Chardonnay og Sauvignon, og den har Rasmus, eller han prøver, han tror faktisk drikker den nu. Hvad mener du om den, Rasmus? Det er sådan en lidt sjov oplevelse egentlig, for den er ikke sådan, dufter ikke sådan helt vildt meget. Nej. Men når man så smager den, så er den jo sådan enormt syreholdig og rigtig lækker, synes jeg. Ja. Jeg forestiller mig sagtens, man kunne drikke den til noget rød laks. Altså sådan en fed fisk, det kunne være rigtigt, eller røde helleflynder. Ja. Man kan sagtens tænke den til noget nytår. Klart. Super. Og vi skal huske at sige, at lillesøsteren til den her, den der Chardonnay, som rigtig mange de køber, den har jo for nogle år siden fået en sølvmedalje som en af de bedste Chardonnay'er i verden. Og den sælger vi jo altså for 39,5 her ved klub. Det er jo en god pris. Og så skal vi lige huske at nævne klassikken fra Tariqet, som rigtig mange også kender. Den er kommet i en bib, bag en box, hvor der er 4 flasker i. Det er et knaldtilbud ved klub, det her, hvis man lægger mærke til, når I får kataloget og bestiller sig. Minimum køb hvert år 3 kasser, men det er et godt køb, det her. Det sidste vi har, det er den nyeste hvidvin vi har, den havde vi også med i foråret, det er jo Opera nummer 2 fra Chinazzi. Og den prøver vi lige. Jeg har været meget spændt på at smage det her, det synes jeg, det lyder rigtig spændende. Det er jo Syditalien, masser af sol. Ja. Nede i Puglien der. Ja. Og jeg tænker faktisk sådan noget grillet hvid fisk. Ja. Ja.
og måske noget pasta retter, grillet hvid fisk og nogle sådan nogle kraftige saucer med måske noget fedme fra noget fløde eller... Det var heldigt, det var pasta noget fra Italien. Det ja, ja. Super.